Dansk for tyrkere, lektion 80. Hvis værelse er dette. Hvis værelse er dette. Hvis værelse er dette. Hvis bøger er dette. Hvis bøger er dette. Hvis bøger er dette. Hvis tur er det. Hvis tur er det. Hvis tur er det. Hvis cykel er dette. Hvis cykel er dette. Hvis cykel er dette. Hvis paraply er den her. Hvis paraply er den her. Hvis paraply er den her. Forstyrr mig ikke, mens jeg. Forstyrr mig ikke, mens jeg studerer. Forstyrr mig ikke, mens jeg studerer. Jeg spiser, mens jeg hører radio. Jeg spiser, mens jeg hører radio. Jeg spiser, mens jeg hører radio. Tal ikke, mens du spiser. Tal ikke, mens du spiser. Tal ikke, mens du spiser. Dette brev kom, mens du var ude. Dette brev kom, mens du var ude. Dette brev kom, mens du var ude. Hun faldt i søvn, mens hun læste. Hun faldt i søvn, mens hun læste. Hun faldt i søvn, mens hun læste. Jeg siger det bare. Jeg siger det bare. Jeg siger det bare. Det er kun mandag. Det er kun mandag. Det er kun mandag. Bare følg efter dem. Bare følg efter dem. Bare følg efter dem. Jeg var bare nysgerrig. Jeg var bare nysgerrig. Jeg var bare nysgerrig. Smid det bare væk. Smid det bare væk. Smid det bare væk. Jeg tænker kun på dig. Jeg tænker kun på dig. Jeg tænker kun på dig. Klokken er kun 3. Klokken er kun 3. Klokken er kun 3. Det er bare vand.
Det er bare vand. Det er bare vand. Jeg kan kun tale engelsk. Jeg kan kun tale engelsk. Jeg kan kun tale engelsk. Jeg ser bare fjernsyn. Jeg ser bare fjernsyn. Jeg ser bare fjernsyn. Bare fortsæt med at køre. Bare fortsæt med at køre. Bare fortsæt med at køre. Jeg vil bare sige hej. Jeg vil bare sige hej. Jeg vil bare sige hej. Hvad mener du? Hvad mener du? Hvad mener du? Hun synes, jeg er dum. Hun synes, jeg er dum. Hun synes, jeg er dum. Mener du det for alvor? Mener du det for alvor? Mener du det for alvor? Synes du, at engelsk er svært? Synes du, at engelsk er svært? Synes du, at engelsk er svært? Det er det, jeg mener. Det er det, jeg mener. Det er det, jeg mener. Hvad synes du om disse mennesker? Hvad synes du om disse mennesker? Hvad synes du om disse mennesker? Jeg forstår slet ikke, hvad du mener. Jeg forstår slet ikke, hvad du mener. Jeg forstår slet ikke, hvad du mener. Dursun synes, at Aisha er smuk. Dursun synes, at Aisha er smuk. Dursun synes, at Aisha er smuk. Tamil synes, at tyrkisk er det smukkeste sprog i verden. Tamil synes, at tyrkisk er det smukkeste sprog i verden. Tamil synes, at tyrkisk er det smukkeste sprog i verden. Jeg synes, at det er forkert. Jeg synes, at det er forkert. Jeg synes, at det er forkert. Hvad mener du med det? Hvad mener du med det? Hvad mener du med det?
Hvad synes du, jeg skal sige? Hvad synes du, jeg skal sige? Hvad synes du, jeg skal sige? Gør det igen. Gør det igen. Gør det igen. De kommer igen. De kommer igen. De kommer igen. Jeg ringer igen senere. Jeg ringer igen senere. Jeg ringer igen senere. Jeg vil prøve igen. Jeg vil prøve igen. Jeg vil prøve igen. Kan vi mødes igen? Kan vi mødes igen? Kan vi mødes igen? Jeg gør det aldrig igen. Jeg gør det aldrig igen. Jeg gør det aldrig igen. Han prøvede igen, men forgæves. Han prøvede igen, men forgæves. Han prøvede igen, men forgæves. Vær venlig at ringe igen. Vær venlig at ringe igen. Vær venlig at ringe igen. Lad os besøge Aarhus igen. Lad os besøge Aarhus igen. Lad os besøge Aarhus igen. Han lavede den samme fejl igen. Han lavede den samme fejl igen. Han lavede den samme fejl igen. Jeg ønsker at se hende igen. Jeg ønsker at se hende igen. Jeg ønsker at se hende igen. Jeg vil ikke komme for sent igen. Jeg vil ikke komme for sent igen. Jeg vil ikke komme for sent igen.